Nej. Jeg er mega fin. Skal du bare? Nej, hvor er du bare fin. Har du lavet fritekst i no-scopes? Jeg har lavet tricks i går. Jeg er pissevild til det, mand. Hvilken minder mig om, jeg skal lave tomatsuppe? Hvad snakker du om? Tomatsuppe, det er godt for kroppen. Jeg lyder bare som en missekat. Jeg har vundet gravemesterskab i går. Jeg er mega vild til det. Bare gas. Du lugter. Undskyld, nu lyder jeg som en missekat igen. No shit, Sherlock. Kom, du går og sluder i bogbussen. Ja! Det er så tyk. For mit vedkommende er de smukke. Se det fede Doris Love Morpin. See you later, buddies. Hvad fanden laver du her? Jeg spiser sandkage. Undskyld, jeg mener hashkage. Din stemme er rigtig buttet. Jeg mener det. Altså, ikke for noget, okay? Man skal være karatmester, så kræver disciplin og masser af erfaring. Altså, du kan ikke finde ud af det, vel? Nej, de bygger fra Birte. Hej, mit navn er den nye rektor på skolen. Jeg giver gratis cookies, vil I have? Ved du noget, jeg har en 2 uger gammel cookie i min lomme, så det er fint nok. Det er på husets regning. Hvem er Kasper? Din farfar. Hvad? Han kom hjem fra Italien? Fed. Nej, jeg har vinger. Hej. Hvordan går det? What's me with? What's me name? Okay. Er jeg ikke bare virkelig handsome? Hvis du ikke snart lukker munden, så får du min kage i munden. Politimand. Farvel, Skal vi ikke spille? Så jeg snakker om babyspillet Ludo.